Det Rybergske familiebillede fra 1797, malet af Jens Juel. På billedet der ser vi 3 personer. En person der sidder ned på en bænk, som er en ældre mand. Den ældre mand er far til manden der står op. Og ham der sidder ned, han hedder Niels Ryberg. Og ham der står op hedder Johan Christian. Og hende der står ved siden af Johan Christian er Engelke F. Falbe, som er kone til Johan Christian. Andet vi ser på billedet er, at der er en hund, og vi ser et landskab, og vi ser et gods sammen med nogle skyer og en himmel. Billedet her er et romantisk billede, som er malet af Jens Juel. Og til den romantikken her, der hører det her med, at det er landskaber, det hele ser godt ud, det er lækkert, det er ligesom så idyllisk, som det skal være. Og derfor er billedet også et portræt, man vil have hængende på sin væg i stuen, i en af salene på godset. For lige at tage nogle linjer i billedet, så vil vi lige skifte over til det andet billede. Man kan se, der går en linje op fra øverste højre hjørne og ned i venstre nederste hjørne. Og den linje skærer så lige nøjagtigt Engelkes hoved. Og det gør, at man kaster fokus på Christian Johan og på Engelke, det unge ægtepar. Hvis man tager en anden linje og lægger ind, så kan man tage Fibonacci-sneglen, og hvor man lægger starten ved Niels Rybergs hoved, og lader den køre ud, og det kaster igen fokus over på Christian, Johan og Engel. Ja. Farverne vi ser i billedet er de grønne farver, som præger græsset og præger planterne. Vi ser nogle hvide farver, og vi ser nogle blålige farver heroppe i himlen. Og når man kigger ned på horisonten, så bliver det også sådan lidt mere hvidt i det. Vi ser også det hvide på deres tøj og på hunden. Selvom man ikke kan se det her på billedet, så har lyset en hel del at sige i den. Hvis man ser billedet på museet, som det er malet, kan man se, at det er ret lyst. Men man kan godt stadig fornemme, hvordan at lyset rammer de 2 unge, og lyset rammer til dels den gamle, altså Niels Ryberg selv. Men det giver at man skal kigge på det unge par, at det er der, hvor håbet ligger. Det er dem, der skal frem i livet nu. Den gamle Niels, han har ligesom tjent det, han skulle. Vi ser også, at der ellers er skyer, som lukker lidt af for lyset, men at der er noget lys, der kommer igennem skyerne og rammer ned på godset. Og det viser nok, at der er ved at ske et nyt liv her. Nu skal Christian Johan og Engelke til at komme frem. Niels Ryberg er klædt i en bordeauxfarvet jakke. Det viser noget om den rigdom og magt, han har opnået, da han selv har bestilt billedet og har fået det lavet sådan, så han fremstår flot og magtfuld. Han har læder bukser og sko på med metalspænder og en hat og en hvid skjorte med froser og en stok, og det er alt sammen med til at give et billede af ham som en højtstående, næsten adelig mand. Johan Christian er klædt i læderstøvler og guldfarvede gamacher. Det guldfarvede gamacher, det er også et meget stærkt middel til at vise hans opnåede adelighed, da helt almindelige mennesker på den tid slet ikke havde råd til guldfarvet tøj. Han har en meget fin hvid skjorte på og en blæserjakke, og der er froser i hans skjorte, og det viser, at han er slet ikke praktisk klædt, men klædt til at være flot og prængende. Han har taget sin høje hat af og kigger på sin far for at vise respekt.
Enkelte har en hvid, silkeagtig kjole på og et rødlilat sjal med gulddekorationer, som hun alle sammen holder samlet foran sin mave, muligvis for at fortælle, at hun venter barn. Hendes hud er næsten lige så hvid som hendes kjole, for at vise, at hun er født adelig, i modsætning til Johan og Niels, som har arbejdet en stor del af sit liv. Enkelte har også en slags stok og guldfarvede sko på, alt sammen for at vise, hvor naturligt det er, at hun er adelig. Johan står med armene ud til siden, fordi med et meget åbent kropssprog med brystet frem. Alt sammen for at vise alt det, han har opnået. Man kan se godset i baggrunden og alt hans fine tøj og hans fine og smukke kone, som han uden tvivl er meget stolt af. Måden Johan står med åbne arme, og Enkelte står med armene foran maven, er alle sammen med til at vise den kultur, der var i den tidsalder, med at en søn skulle arbejde hårdt og opnå en masse ting, ligesom Johan har gjort, for at kunne præsentere det for sin far og være sin far værdig. Det er tydeligt, at Johan han er meget stolt over alle de her ting, og han prøver at opnå sin fars respekt igennem det her, hvilket var meget tydeligt og meget typisk fra den tidsalder. På billedet her, som vi har taget på museet, kan man både se, hvor stort og prægtigt det er i forhold til Mikkel, og så kan man se, at farverne er meget lysere. Budskabet med det her billede, det er, at det ligesom prøver at udstråle en masse stolthed og ære, og det fremstiller med sådan en rimelig højtstående. Da det er Niels Ryberg, der har hyret nogen til at male det her billede, kan han ligesom selv vælge, hvordan de skal fremstå. Og han prøver ligesom at vise den her familiestolthed, alt det fantastiske og gode, der er i det her billede, som var meget typisk for romantikken. Det som afsenderen, som Niels Ryberg prøver at sige, det er, at han gerne vil vise sådan en fornemmelse af noget familie og trofasthed. Der er ligesom noget bekvemt og noget dejligt, noget varmt i billedet, som gør det behageligt. Personerne og omgivelserne af miljøet passer alt sammen til romantikken, som var tidsperioden, hvor det var malet i. Det hele fremstår meget prægtigt, som det var dengang. Billedet af Hans Jørgen Hammer her har et lignende budskab med det rybergske familiebillede. Det udstråler også den der lidt overlegenhed, som de adelige gerne vil udstråle. På det her billede, der ser man en digter, og så ser man igen et par, som har det der lidt fornemme, både i farverne og tøjet. Så det passede samtidig også godt ind i romantikken. Men samtidig så har det også den der overlegenhed, den der med den høje status, som den gerne vil vise. Det der med ære og stolthed, som fremstår som noget af det vigtigste i romantikken. Nu til dags, der har vi også den der fremstilling med, at man gerne vil ligesom leve op til sine forældres forventninger. Man vil gerne vise noget ære, og man vil gerne vise, hvad man har opnået i sit liv. På det her billede, som er taget her fra år 2000, der ser man en datter, der står og har vundet en pokal, og som med sin stolte far ved siden af. Der har hun ligesom gjort, hvad hun kunne for at opnå sin fars stolthed. Og der har hun ligesom prøvet at udstråle den der. Der er ligesom den der ære i familien, som hun prøver at opnå ved at gøre nogle store ting for familien.